at der er forskellige scenarier i forhold til, hvordan tingene kommer til at se ud. Men igen, det er at bygge præstationen op i løbet af kampen, sådan så at vi er sikre på, at vi får et godt resultat. Men det er jo at blive ved med at gøre de ting, som vi har gjort hidtil i Champions League. Og igen, så er det at følge den gameplan, som der kommer til at være, og følge, hvad trænerne vil have. Evet, bizim bir planımız var. Biz en iyi şekilde mücadele etmek istiyoruz ve bu gruptan çıkmamızı çalışacağız. Evet, tabii ki de farklı senaryolar olabilir ama bizim hedefimiz gruptan çıkmamız ve son 16'ya kalmamız. Nå, men ikke indtil videre. Vi havde prøvet det mod Trabzon, at de også var meget aktive inde på Instagram, og det prøvede vi også imod Gala efter kampen. Men igen, det er et folkefærd, som er meget entusiastiske og lever under for fodbold, så jeg tog det ikke så tungt, og det fortalte jeg også til min kone. Selvfølgelig skal man respektere de ting, og ligesom også ens privatliv. Men så ligger jeg heller ikke med i det, at jeg bare tror, at de er lidt irriteret over, at de ikke vandt, og så kom man måske med nogle udtalelser, som gjorde, at de blev lidt provokeret, men sådan er fodbold, man giver og tager, og så var der ikke med i det. Evet, bunu yaşadık Galatasaray maçından sonra ama bunu da Trabzonspor maçında da yaşadık bir sene önce. Hani çok fazla negatif yönden bizi etkilemedi. Çünkü Türkiye'de de biliyoruz ki futbol çok duygusal yaşanıyor ve böyle tarz şeyler olabiliyor. Tabii ki iyi mi? Hayır. Ama bizi çok fazla negatif şeyinde etkilemedi ve bu tarz şeyleri çok fazla önemsemiyoruz. Çünkü böyle şeyler olabilir, olmaması lazım ama oldu işte.